Martin Jørgensen ned centralt, og så er der en perfekt aflevering til Stefan P. Langt uden for feltet. Veselovski her med hænder på. Anders Poulsen placeret 5 meter fra Årsted. Og det er altså det, som folk her på adressen, de buer over. Ja, det så ikke ud, som om det var hænderne og ikke hovedet, han brugte til at afværge situationen. Veselovski. Kæmpe mulighed. Sådan ser det i hvert fald ud umiddelbart, som Stefan Petersen bliver frataget. Lad os se det igen her. Fantastisk aflevering. Ja, fantastisk godt løb, hvis vi. Eller er han virkelig så heldig, at han ikke får ramt på den med hænderne? Nej, den rammer både hænder, hoved og skulder, handsker og alting. Og Anders Poulsen her må se sig noteret for at stjæle en kæmpe mulighed fra hjemmeholdet.